Hej, og velkommen til GamingMonster.dk. Det vi skal have i dag, det er spille en multiplayer inden på den her kaldet Prison. Tror ikke man kunne have en Prison derinde, så jeg kalder den bare Prison. Jeg fandt ud af, at den havde en meget anden smart funktion. Mange flere smart funktioner. Og grunden til ligesom er, at jeg freaking swag. Og det som kan hjælpe på den der freaky wheel, det er jo der er alle de der, de laver alle de der. Har det ikke et navn, nå. Der er mange der har spillet ind på den der prison, altså det er sjovt, jeg prøver at gå ind. Hvad sker der så, min computer bugger for kraft. Så jeg alle de ting jeg havde på mig, alle sten og alt muligt. Dem freaking Kasser. Jeg får 5% rabat, nå. Bugger for groft. Jeg mister alle mine hakker og mine sten, alle de hakker jeg købt. Og så, ja, så har jeg ikke penge til at købe en hakke for at så kunne lave sten, som jeg så kunne sælge for at tjene penge. Og det værste er, at jeg kan komme ind til der sted, hvor man kan grave død op. Så jeg kan sådan set ikke nå ind på prison, så det er sådan lidt noget. Ja, nu tager jeg sgu lige sådan. Oh my god! Spiller vi ikke på prison i dag, vi går straks videre. Hvis den ikke også kan, så. Så. Ja, så. Spiller vi ind på en anden god server? Ja. Jeg synes, ja, det. Hvis der er nogen, der ikke har bemærket, så er det jo. Ja, det her det er Nico Bellic, men det her det er. Nej, ikke der. Bum. Au. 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 Ja, det er Jesper Dane serveren. Den er rigtig. Altså, jeg laver ikke så meget end en craft til, men det er stadig sjovt at chatte og sådan så videre. Og. Til spillershop. Det kunne da være, man lige skulle prøve det. Og wap. Hvorfor det er caps lock? Barb. Chick. Don't move, man. Don't move. Don't move, man. Se. For at du skal lege en shop, skal du bare klikke på og skille, hvor der står rent, så leger du den i shop, hvis du du ønsker at lege shoppen i mere end 7 dage, så klikker du bare flere gange på rent skilt, indtil du har den tid, du vil lege den i. Hvis du er i tvivl om, hvordan du sætter din shop op med. Hvad skulle jeg have som vare? Fuck et indkøbscenter, man er jo helt galt. Sikkert. Hvordan skal jeg udvide? Hvordan skal jeg kunne få materialer? Money. Jeg har sgu ikke så mange moneter, desværre. Jeg kunne have med. Oh, for rent. Ej, der er dejligt glas og guld. Og for fanden skulle ikke være guld. Nå. Vi går videre. For rent. Det er også rent. Det er så rundt. Det kan jeg ikke så godt lide. Der er orange. Det kan jeg godt lide. Jeg mangler orange. Det kan jeg godt lide. What? Ah, okay. Okay, nu laver vi lige sådan en smart trick her, ja. Det vi gør, det er, at vi hacker Jesper Dane server. Nej, det gør vi ikke. Hvad satan skal vi gå komme her? Have you voted? Skal man stemme på, hvor skal man stemme? Hvilken stat, Nisla, skal vi have?
Det vi gør, det er, vi hopper ud over kranten her, og så er vi i spawn igen. Okay. 1, 2, 3, ALLO! Waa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 a
det var mig, der kunne trylle. Like vores Facebook-side var for 50 diamant. Holy crap, så er det lidt noget, man ikke har Facebook af. Yes, man. Hvad er det? De bedre spiller Skirgård. Jeg skal over. Oh shit. Meget særligt det her, fordi nu skal vi på en kirkegård, så lad os se, hvilke sataner der er blevet bandet med en rib. Ja. Det er sgu da mærkeligt. Bacon Kai, jeg troede, du kunne lide denne server. Altså, hvis jeg chatter mega meget med Bacon Kai. Og det er lige blevet lidt. Og okay, han taler så ikke så pænt. No offense. Man blev bandet. Det er som at stå på sådan en gammel mand på en kirkegård. Og der. Nej, det er ikke sådan der, man gør. Sådan. Ja, jeg tror, der er en af mine venner. Nej, han spiller ikke herinde mere. Men hvis... Så er det sikkert fordi han er banet. Der tror jeg han var der. Det er... Jeg tror ikke det er den rigtige versing. Ellers så tror jeg nogen har gjort noget forkert. Batmule. Rassermanden. BANET! Nej, det kan være mig. Jeg skal til at nej, jeg kan du. Nej, please. Hvordan fanden skal du kunne komme op? Teleport, du. Vi går infekteret. Vi tager en AVP her. Shot. Det var rigtig godt skudt. Jeg skulle da ind og kigge. Au. Fall damage er vigtigt, det kan jeg godt lide. What the heck? Your power is now. Men jeg tror, jeg vil stoppe the video now. Den er måske været lidt mærkelig. Jeg tænker bare, at nu skal der et eller andet på min kanal. Så jeg tror, at scheisse. Stopper videoen her. Og så må vi bare have det godt indtil næste lørdag. Ses. Ses.